Så er vi landet heroppe på Skylling Skilte, og her får man kakao, og der lugter godt af bilos. Vi skal holde træf i dag. Med at købe nye M3-bil her, det er fedt. Ja, ja, ja. Og det første, han gjorde her, da han fik den, det var at få gurkakæden op, du. Præcis, man kan ikke andet jo. Man kan ikke andet. Den er fed, Tivan. Tillykke med den. Tak. Der er nogen, der har råd til det. Åbenbart. Du er også en skylight, mand. Også det. Og en Harley, jo. Video. Tak fordi I kom. Kom ind i et meetup. Det var fedt. Det var rigtig fedt. Det var fedt. Det var faktisk fedt, at de gad at komme og se på os endnu en gang her. Ja, vi havde ikke forventet det, men super fedt. Så husk at holde øje op i Holbæk. Der kommer masser af træf i år. Ja. Vi ses.